Den her kabe, det er simpelthen verdens største campingvogn, og det er jo ikke fordi, det er størrelsen, det kommer an på. Men lige nu, der står jeg altså op på første sal i den her campingvogn. Den er 10 meter lang, den vejer 3 tons, og så er den 4,5 meter høj. Og det er jo netop derfor, at der kan være den her første sal, hvor der er den her store terrasse-balkon heroppe på første salen. Det her, det er lidt en gimmick. Det er en campingvogn, som Kabe har bygget i forbindelse med deres 60-års jubilæum. Og ja, jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvor man ville køre hen, hvis nu man hægtede den her campingvogn på krogen. Og der er jo også en masse regler for, hvor og hvordan du må køre med den. Men stor er den i hvert fald. Der er masser af plads, men jeg kunne da sagtens forestille mig, at man satte den her i første række ud til vandet, og så kunne man ellers holde en kæmpe fest heroppe på første sal. I den her verdens største campingvogn, der er der selvfølgelig rigtig meget bolig. Lige når man kommer ind ad døren, så er der et kæmpestort køkken med alt det, et køkken det skal have. Og her er der altså også et rigtig god plads. Og det er egentlig kendetegnet for hele campingvognen. Der er rigtig god plads i alle rum. Fra køkkenet der går man så videre ind i en stor dagligstue med en stor, lækker rundsidegruppe. Og derfra der går man så hen i soveværelset, hvor der i den her indretning er enkelt senge. Og helt bagerst i campingvognen, der er der så det store badeværelse. Og det, der jo så er helt specielt ved lige præcis den her model, det er, at der er trappe herop til første sal. Og lige når man kommer op på første sal, så er der en lille lounge med 2 læderstole, 2 lænestole, hvor man kan smide fødderne op og sidde og nyde udsigten. Hvis ikke lige der er værd til, at man kan gå herud på balkongen og nyde sit glas rødvin eller hvidvin herude på balkongen. Så en kæmpestor campingvogn, det er jo en luksusbolig, hvor der virkelig er tænkt på alle finesser og alle detaljer, som Kabe i øvrigt er kendt for. Men ellers så er det et rigtig sjovt tiltag, og jeg vil sige, når man kigger på køen hernede foran campingvognen, ja, så er det i hvert fald sjovt nok en campingvogn, som rigtig mange danskere gerne vil ind og se. Var det 1,5 million, den kostede? 1,5 million, ja. Godt, ved du hvad, jeg nøjes bare med 3, er det okay? Jo, det super. Skal vi finde en sælger, så kan vi klare det. Sådan.